Hej, jeg skal fortælle lidt om de her 4 verdensbilleder. Det er klassiske græske, som er det der du kan se her. For eksempel Aristoteles. Så er der Ptolemæus verdensbillede, det er det du kan se herover. Så er der Tycho Brahes verdensbillede, det er det der er hernede. Og det mest moderne, som er Keplers verdensbillede, og det vi bruger i dag, som er det der er herover. Til at starte med vil jeg fortælle lidt om det klassiske græske. I det klassiske græske, der mente man, at jorden var i centrum, og så rundt om jorden, der var der de her planeter, og månen og solen, de var i kredsløb. Og ja, først så var der månen, som den inderste, der var i kredsløb. Ved siden af den er Merkur og Venus, så solen og Mars og Jupiter og Saturn. Man kendte altså ikke til Uranus og Pluto på det her tidspunkt. Ja, i det her verdensbillede, det er jo lidt simpelt, og man ved i dag, at det er ikke på nogen måde sådan, det forholder sig i virkeligheden, men det kan hverken bruges til at beskrive det retrograde planetbevægelser eller parallakse til stjerner langt væk. Jeg vil komme mere ind på parallakse og retrograde senere, og så vil jeg forklare sammenhængen med det i de forskellige verdensbilleder også. Så det er sådan set det verdensbillede i kort fortalt. Så for at gå videre til Ptolemæus verdensbillede, det er også og jeg glemte lige at sige, at et verdensbillede med jorden i centrum, det er det man kalder et geocentrisk verdensbillede. Og det er Ptolemæus verdensbillede er også et geocentrisk verdensbillede, og forskellen på Ptolemæus verdensbillede og på det klassiske græske verdensbillede er, som du kan se, de her små epicykler, som hver planet er i. Og for at forklare de her epicykler, som hver planet er i, så har jeg fundet en lille applet, der egentlig illustrerer den her meget godt. Og som du kan se her, så er det med jorden i centrum herinde. Det er faktisk en illustration af det ptolemæiske verdensbillede, det her. Det er med jorden i centrum. Så her har vi en planet, det kunne være en hvad som helst planet, der som du kan se er i kredsløb om jorden, og så har den her epicykle rundt, som planeten også følger. Så er der solen herude, der også går rundt om. Men det her bruges til, det er at forklare retrograde simpelthen. Så for at illustrere retrograde, så kan jeg lige skifte den her. Køre appletten. Det betyder, at den måde vi ser en planet i det her tilfælde, er det Mars, den vil ikke gå lige henover, den vil ikke følge en lige linje hen over nattehimlen, fordi vi også bevæger os i forhold til den. Og vi har en større hastighed end Mars har, så ser det ud som om på nattehimlen, at Mars nogle gange bevæger sig tilbage. Som du kan se her, så bevæger den sig tilbage, indtil vi når hernede omkring. Så begynder den at bevæge sig fremad igen. Og ja, det er egentlig det, som det ptolemæiske verdensbillede illustrerer. Du kan se her, Mars, der er i kredsløb om jorden i den her epicykle. Og på det her tidspunkt, der kan man illustrere retrograden, og så fortsætter den videre rundt om jorden. Så det er i virkeligheden det mest nytænkende i det ptolemæiske verdensbillede. Ja, det er sådan set det. Det verdensbillede forklarer sig stadigvæk ikke parallakse, men det vil jeg komme nærmere ind på senere. Så vil jeg gå videre til Tycho Brahes verdensbillede. Det er det, du kan se hernede. Og i Tycho Brahes verdensbillede, det er nok det, der er det mest indviklet stillet op, kan man sige. Det er stadigvæk et geocentrisk verdensbillede, hvor jorden, som er hernede, er i centrum af universet. Omkring jorden, der er månen i kredsløb, som er det inderste objekt her, og så solen i kredsløb også rundt om jorden. De andre planeter, som så er Merkur her, og Venus her, og Mars, der ud af der, de er så i kredsløb om solen i stedet for jorden. Og det er i virkeligheden lidt samme princip som det her. Hvis man så bare forestiller sig, at vi har jorden i centrum her, så har vi solen i centrum af den her epicykle. Det vil sige på den linje, der går rundt om jorden, som også er i kredsløb om jorden derfor. Og så er det så planeterne, der er i kredsløb om solen rundt omkring jorden. Så hvis man for eksempel prøver, så kan man gøre epicyklen mindre, så er det en planet, der er tættere på solen. Eller man kan gøre epicyklen større, så er det sådan en planet, der er længere væk fra solen. Nu kan man i det her verdensbillede ikke gøre epicyklen stor nok. Så
hvis man vil tage et kig på Jupiter for eksempel, så vil epicyklen måske nærmere være så stor her. Men det er fordi den her illustrerer det ptolemæiske verdensbillede, så er det ikke muligt. Men det er sådan set på den måde, det Tycho Brahes verdensbillede hænger sammen. Og det forklarer også de retrograde bevægelser. Lidt på samme måde som Ptolemæus gør, men stadigvæk med en vis ændring på det. Ja. Så videre til Keplers verdensbillede, som er det brugte verdensbillede nu til dags. En af de største forskelle fra de andre 3 geocentriske verdensbilleder til Keplers verdensbillede er selvfølgelig, at det er heliocentrisk. Hvilket betyder, at solen er centrum af universet, og så har vi planeterne i kredsløb om. Vi har Venus inderst, og vi har Merkur, og så er der Jorden, og Mars og så videre, der er i kredsløb. Men det Kepler han sagde for første gang, det er, at planeterne er ikke i cirkelkredsløb omkring det midterste himmellegeme. Her er det Jorden og Jorden hernede også. Og i de her, der kan man se, at alle planeterne de er i cirkelkredsløb omkring det midterste objekt. Her i stedet for kan man se for eksempel kometen Halley, der er i kredsløb omkring solen i en ellipseform i stedet for. Og det samme kan man se på Pluto også, der også er en ellipseform omkring solen. Og det var det Kepler han var den første til at forudsige eller til at beskrive, at de var egentlig ikke cirkelbevægelser omkring det midterste legeme, men i ellipser i stedet for. Så ja, det er sådan set den største forskel er selvfølgelig, at det er det heliocentriske verdensbillede, og som man senere har fundet ud af, også er det rigtige, ikke? Ja. Hvis vi tager spørgsmål 2 her, det første spørgsmål, det var egentlig bare at forklare det i de følgende verdensbilleder, inddrage billederne og eventuelt objekterne herunder, og det har jeg gjort. Så for at gå videre til spørgsmål 2, så hvilke verdensbilleder kan forklare planeternes retrograde bevægelser, og hvordan? Og hvis vi kigger på det første verdensbillede, så kan de ikke forklare de retrograde bevægelser, fordi det her verdensbillede, der burde en planet som Mars for eksempel, bare gå i et cirkelformet kredsløb omkring Jorden, og derfor aldrig se ud som om, at den gik baglæns på nattehimlen. Hvis man så tager det ptolemæiske verdensbillede, så som jeg viste med arbletten, vi kan lige gå tilbage på den, så kan man se en retrograd bevægelse der, og hvis den kommer rundt igen, så kan man se en retrograd bevægelse igen, at den bevæger sig ligesom baglæns på nattehimlen. Og det samme viser jeg også galt for Tycho Brahes verdensbillede, der dermed også skal forklare de retrograde bevægelser. Så for at gå videre til træeren, og ja, hvis vi lige skal fortælle om Kepler, så kan den selvfølgelig også forklare de retrograde bevægelser med, som vi kan se på den her. Hvis vi lige starter den. Det er jo så et keplersk verdensbillede, kan man sige, hvor Jorden er i kredsløb om solen, og vi har Mars her, der også er i kredsløb om solen, og der er retrograd bevægelse, fordi Jorden den er i kredsløb hurtigere end Mars, og derfor vil vi, ja man kan sige, overhale Mars i Mars kredsløb, og derfor vil der komme en retrograd bevægelse. Ja, for at gå videre til spørgsmål 3, hvilke verdensbilleder kan forklare stjerners parallakse? Ja, hvis man skal forklare, hvad for nogle verdensbilleder, der kan forklare parallakse, så er det vigtigt at vide, hvad parallakse er først. Og det bruger jeg den her applet til at bevise, eller til at forklare. Vi har en stjerne her. Vi har Jorden her i kredsløb omkring solen. Og det parallaksen beskriver, altså det man kan se herover, en stjernes parallakse, det betyder, at imens Jorden er i kredsløb om solen, så vil stjernen se ud som den flytter sig på nattehimlen i forhold til de andre himmellegemer. Fordi den vinkel, hvorved vi kigger på stjernen, den vil ændre sig fra når Jorden er på den ene side af solen, til når Jorden er på den anden side af solen, som illustreret her. Så derfor vil den altså se ud som om den pulserer lidt frem og tilbage på nattehimlen. Og det er en retrograd bevægelse. Så hvis vi kigger på verdensbillederne, så det første verdensbillede, det klassiske græske, kan selvfølgelig ikke forklare den bevægelse, da Jorden er stillestående og ikke er i kredsløb omkring noget.
Det er det samme, der gælder for det ptolemæiske verdensbillede. Der er jorden også stillestående i midten, og kan derfor heller ikke. I Tycho Brahes verdensbillede, der er jorden heller ikke i kredsløb om noget, og kan derfor heller den stjerners parallakse kan derfor heller ikke forklares ved det her verdensbillede. Men det er faktisk lidt sjovt ved Tycho Brahes verdensbillede, fordi Tycho Brahe var egentlig en af de første, der overvejede tanken om stjerners parallakse overhovedet. Han lavede faktisk nogle målinger på en ø, der hedder, man lavede nogle målinger på en ø, hvor han ville prøve at måle en stjernes parallakse, fra når jorden var på den ene side af solen, hvis den skulle være i kredsløb om solen, til når den var på den anden side. Men problemet med de her målinger var, at Tycho Brahe troede, at stjernerne var langt tættere på jorden, end de egentlig er. Så han fandt ikke ud af, at der var nogen. Den forskel, der var, den var måske alt for lille til at han kunne redegøre noget ud fra det. Så derfor så droppede han det, med jorden skulle være i kredsløb om solen, og satte derfor jorden i midten af hans verdensbillede i stedet for. Hvis vi så tager et kig over på Keplers verdensbillede, så er det netop her, vi kan forklare stjernernes parallakse. Og det er netop, hvis vi kigger på det her, som jeg har forklaret før, så kan man se stjernens parallakse, når jorden er i kredsløb omkring solen. Og derfor kan Keplers verdensbillede bruges til at forklare stjerners parallakse som det eneste af de her 4. Ja, det var egentlig det.